Hej og velkommen til en ny video i dag, der skal præsentere et mærke, der hedder Dope Antilope. Og ja, jeg har fået en t-shirt her, og så Dope Antilope, og så har det her, det er logoet Antilope. Med sådan nogle her skøre øjne. Jeg fik også tre huer fra Dope Antilope, og den første er en sort, og så sådan lidt grå, grøn, agil og en mørkeblå. Og jeg kan lige vise jer, hvordan lige den ser. De sidder sådan her. Lidt god top. Og så fik jeg også sådan en 5 panel her i sådan noget med sådan nogle blade på. Men det er faktisk med en snap, i stedet for ja, forstår hvordan den mærker strammes, og så DA her, sådan der, og når jeg bruger den, så bruger den sådan bukket opad. Sådan her. Og ja, husk at tjekke dem på Facebook, og deres ting på deres hjemmeside. Peace.